Hej, Peter fra Jagter Nu. Jeg er på besøg i Skjern ved Guntex, og jeg har Henrik her ved min side. Hej, jamen Henrik fra Guntex. Jeg er blandt andet produktekspert her ved Guntex og har lovet at fortælle lidt om blandt andet våben og ammunition i den her video. Når vi har investeret i et våben, så skal vi naturligvis også opbevare det korrekt i et godkendt våbenskab. I den her video vil jeg snakke om 3 modeller fra den svenske producent Scandinavian Safe, som selvfølgelig er godkendt efter de danske normer, både for politiet og forsikring og pension. Det første model, jeg vil nævne, det er det her våbenskab, der hedder SP55. Det er en lille, relativt nem model, beregnet til 5 våben, men min anbefaling er måske maks 3, for at våbnene ikke står tættere og kommer til at stå og lave skrammer og ridser, når vi skal have dem ind og ud af skabet. Det man skal bemærke, det er, at SP55 er 1,20 meter højt, og det vil altså sige, at der kan være enkelte halvautomater eller sportsvåben, som faktisk er for lange til at være i skabet. De næste 2 modeller hedder SP75 til 6 våben og SP88 til 9 våben. Begge de her skab er 1,50 meter og har en hylde i toppen, det vil sige, at vi har mulighed for at lægge noget af vores tilbehør, vores ammunition osv., og vi har plads til alle former for våben. De er altså lange nok, høje nok. Her kan vi både vælge skabet med almindelig nøgle eller med kodelås. Kodelåsen er selvfølgelig nem og praktisk, fordi vi bare skal huske koden, og nøglerne skal vi have med os. Til gengæld kan man altid få flere skabe eller flere nøgler, som passer til det samme skab. Så der er altså mulighed for at kode dem til nøjagtigt de nøgler eller antal nøgler, vi gerne vil. Her vil jeg anbefale alt efter behovet SP75'erne og 88'erne, fordi det er nemt at komme ind i. Vi har god plads til de våben, vi skal have, og vi har mulighed for at opbevare vores ammunition derinde, som selvfølgelig også er et krav her i Danmark. Yderligere så skal vi have de her våbenskabe monteret fast, enten til væggen eller til gulvet, efter givne normer. Og vi har selvfølgelig et boltsæt, som vi anbefaler, og som er godkendt efter de her normer.